Jeg får dit der baggård går i København, hvor tingene de sælger sig selv. Alle de vil skabe sig et navn, når der lige så meget stress, som der fart på. Foretrækker cash, det der klods skaber rav, bro. Og det minimum 5 år, hvis du bliver taget her. Taget på en dish, han bliver taget på en linje, som man ikke engang kører mere. Det fucking rav tider, bare rav tæt og tider. Han blev rullet for en stang, nu er det lav tider. Nu er det skimasker, parter i tasker. Tasker, forster, basker. Mine brødre de stressede, derfor de ryger slasker. Hans øjne er tunge, hans tankegang, den er fucking dum. Og hans pengepunkt, den er fucking krum. Og hans mund, bror, den er stadig stemt, der er ikke så meget. Bror, men jeg har tænkt over det. Jeg er klar til at steppe op mit game. Jeg har ventet længe nok. Jeg synes, du skal vente lidt. Jeg har lige fået mig en ny køber, han siger, han kan tage meget mere. Du arbejder hårdt, jeg kan også godt se det. Og alt det her, det skal nok blive dit. Du fortjener det. Men lige nu, så hold ud. Så kom, vi skal overmødes med klokken 2. What's up, boy? Let's get it. Kom. Har du skies eller hvad? Ja, bror, vi har skies. Men jeg tænker, vi skal lige gå lidt ned i pris. Du presser mig nu. Det skal vi nok finde ud af. Ja, okay. Det skal vi nok finde ud af. Hallo? Hvad var du henne? Vi havde en aftale kl. 2. Ja, jeg er der om 10 minutter. Du kan udskiftes til hver en tid. Han er på vej. Pak tingene. Her med os, mand. Han tror bare, han kan fuck rundt. Don Corleone, eller? Fuck, jeg er træt af det der pis, mand. Jeg er tilbage om 10 minutter. Ja, okay. Vores vinger de spredt, vi flyver nu. Kan ikke hente mere, så hvad med du? Hvad er det? Kører du? Hvad er det? Hallo? Hvad sker der, bror? Hvad sker der? Ja, du skal lige trylle lidt for mig. Ja, prøv at fortælle, er det ham der fra sidst, eller? Ja, det er ham. Jeg har brug for hans kontakt. Ja, okay, bror, men den her gang, de bliver dobbelt op. Ja, jeg har ikke tænkt på det. Bare der har vi. Det skal vi nok forordne. 100%, jeg fikser det. Vi ses. 100%. Ja, bror, men kan du huske ham der fra sidst? Hvem fra sidst? Ham der fra B-blokken. Nå ja, ham der. Ja, ham den lave. Ja. Og man skal huske af vejen. Jeg har en sindssygt plan. Vi skal nødt til at flække ham på den. Ja. Lige for at opkalde jer. Kom, der er ham. Jo, der er ham. Kom. Hallo, mand. Hvor blev han af, ham din lille ven, mand? Hvad laver han? Hvad laver du? Hvad ved du? Du kommer herover for sent, dit dat. Hør, min ven. Hvis du gerne vil lave forretning med mig, så skal du komme til tiden. Du skal have styr på dit fucking hoved. Jeg kan tage dig steder og vise dig steder, du aldrig har set før i dit liv. Forstår du det? Jo, skal for det, men det er slet ikke nok det her. Vi rykker meget mere end det her. Du skal bevise, hvad du kan. Du skal bevise alt, hvad jeg kan. Jeg er rigtig god. Brandbar. 2 sekunder. Bare så du ved det, der kommer til at være rigtig travlt, så gør dig klar. Ja, fint med mig. Men har du tænkt over det der tilbud? Ja, du skal ikke tænke på det der tilbud. Jeg styrer på det. Ja, okay, fint, jeg er klar. Det er bagved. Hun er sådan, bror. It's nice. Jeg får de der baggår, går i København, hvor tingene de sælger sig selv. Alle de vil skabe sig et navn, og der er lige så meget stress, som der fart på. Foretrækker cash, det der klods skaber rav, bro. Og det minimum 5 år, hvis du bliver taget her. Taget på en DJ, han bliver taget på en linje, som man ikke engang kører mere. Det er fucking rav tider, bare rav til der tider. Han blev rullet for en stang, nu er det lav tider. Nu er det skimasker, parter i tasker. Tasker, forster, basker. Mine brødre, de stressede, derfor de ryger slasker. Hans øjne tunge, hans tankegang, den er fucking dum. Og hans pingpong, den er fucking krum. Og hans mund, bror, ja, den er stadig stum. Der er ikke så meget at sige, en typisk krim, jeg er rig. Han prøver bare at blive rig, og han gør, hvad han gør. Så han pakker den der 9, men der viser i zone, fordi der bandt det krig. Men han hostler hårdt for den der automar, så han bestiller varer, de på autobahn. Lydbags giver folk psykoser. Designertøj fyldt op i poser. Hostler hårdt, jeg er i min arbar. Jagter bare et fucking automar. Hvis du mangler varer, så er din parter klar. For vi er altid klar, ja, vi er altid klar. Lydbags giver folk psykoser. Designertøj fyldt op i poser. Hostler hårdt, jeg er i min arbar. Jagter bare et fucking automar. Hvis du mangler varer, så er din parter klar. For vi er altid klar, ja, vi er altid klar. Og jeg sværger her omkring, det var non-stop. Til når han går i seng, fra når han vågner op. Han er ikke skoletræt, men det fucket op. Så han lærte at tjene skysene på hans blok. Og pakker varer, han er altid klar. Lad være at komme forbi uden at tage noget herfra. Og han sværger, bro, det er den gode art. Du kan stå på mig, det er hvad han siger, ja. De her linjer, det banger, det shuffy, han slænger. Fang ham i dam, ham og hans kompaner. Sidder på en coffeeshop, sidder og ligger planer. Importerer bare lidt flere end du aner. Lige til kvarteret, lige ned til hyener. Har et helt hold i de hurtige baner. Leverer din bag, skitter dårlige vaner. Videre i teksten, har ikke tid til damer. Fart på, der skal fart på. Går i Gucci Kicks og sælger narko. Måske blandet lige med lidt lacto, men det er okay, det har de smagt på. Og skejsen, den kommer så længe, at de sender. De kalder ham bror, men er de hans venner, når tiden den kommer? Lad os se, hvor de er. Jeg håber, min dreng, de gør det med ære. Hvad gør du, bro? Er det klar? Ja, okay. Jeg har købt noget. Du skal bare lige vide, det her er det sidste køb. Du mener jo sidste køb. Der er ikke mere at snakke om, bro. Lydbags giver folk psykoser. Designertøj fyldt op i poser. Hostler hårdt, jeg er i min arbar. Jagter bare et fucking automar. Mange varer, så er ikke bare klar. For vi er altid klar, ja, vi er altid klar. Lydbags giver folk psykoser. Designertøj fyldt op i poser. Hostler hårdt, jeg er i min arbar. Jagter bare et fucking automar. Hvis du mangler varer, så er ikke bare klar. For vi er altid klar, ja, vi er altid klar. Nej, omtale lige med det. Jeg er klar nu, mand. Ja, jeg vil have taget. Nej, det var ikke det. Next, next. Hvad sker der? Jeg kan ikke huske replikken. Jeg glemte min telefon. Jeg synes, jeg er klar til at steppe op nu. Gør mine ting. Om igen. Du skal være mere selvsikker. Ikke det der, jeg synes. Skal du udlægge for sådan der? Jeg synes, jeg er. Aldrig har jeg set noget mere bombastisk. Aldrig har jeg set noget lige så fantastisk. Vores vinger de spredt, vi flyver nu.